Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen med Creative igen, fordi det er rigtig lang tid siden, og jeg har ikke gjort det her i sæson 10. Mener jeg ikke. Har jeg det? Det tror jeg ikke, jeg har. Ja. Uanset hvad, jeg spiller Creative, og i den anledning, der har jeg simpelthen valgt at tage facecam på igen, fordi der er mange af jer, der efterspurgt, hey, hvornår bruger du facecam igen? Vi vil gerne se dig. Bla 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 bla. Og det er også fair nok, at I gerne vil det. Jeg er ikke så meget for at bruge facecam, mest på grund af min belysning, men det er ikke så godt. Nu har jeg prøvet at sætte noget lys op. Som egentlig bare var her forvejen, men den ændrer lidt på det, så det måske blev lidt pænere. Det der var mit problem, jeg ikke kunne lide, det er, at man kan... Lige nu der er det mørkt i Fortnite. Det kan man se, man kan ikke se på mit hoved nu, men hvis det så bliver lysere. Hvis jeg gør sådan... der må jeg gistre her. Hvis jeg nu gør sådan her. Man kan se på mit ansigt, at det sådan... Ja, det kan man ikke lige så meget nu. Det kunne man rigtig meget sidste gang. Så jeg håber, det er fint nok. Webcamet, det står på højre side af mig den her gang. Jeg plejer at have det sådan foran mig. Nu sidder jeg og kigger direkte på skærmen, så I ser mig sådan lidt fra siden af. Jeg håber, det er okay. Men i dag skal vi spille sådan noget Gravity Swap Deathrun. Og hvordan det præcis fungerer, det ved jeg ikke. Jeg så lige på sådan en lille video med den. Og det er noget med, at man skulle skyde med en shotgun på nogle pile, og så ændrede den sig sådan op og ned. Det giver ingen mening overhovedet, når jeg forklarer det, men det giver mening, når I ser det, tror jeg. Ja. Og inden vi er i gang, kode kønnen i itemshoppen. I må også gerne abonnere, og I må også gerne like videoen. Og eventuelt skrive en kommentar med, hvis I gerne vil have flere facecam-videoer i fremtiden. Fordi, ja, jeg har godt lavet en gang imellem, men det er også kun, hvis folk gider have det. Så skriv lige i kommentarerne, og lige, også lige et like, lige ved like, hvorfor snakker jeg engelsk lige pludselig. Skriv lige et like, hvis det er, I gerne vil se det. Ja, og jeg håber, I kan leve med det her, som det ser ud. Det er det bedste, jeg kan gøre lige nu. Det kan være bedre i fremtiden, lige nu, da det er sådan her. Ish. Men vi går bare i gang her. Jeg skal selvfølgelig starte gamet. Single player only, okay. Vi er også bare en. Jeg har ikke nogen venner, det er super. Også lige nu går i gang. Jeg har sagt mange ting allerede, det er jeg ked af. Jeg har lavet en Discord, fordi folk gerne vil have det også. Det har jeg lavet nu, så er det linket i beskrivelsen. Og som jeg også gerne følge mig på Instagram. Jeg er begyndt at sådan være lidt mere aktiv derinde i forhold til, hvad jeg har været før. Og der er nogle af jer, der ikke har Instagram, det er også fair nok. Der er nogle af jer, der spurgt, hvordan min tatovering ser ud. Hvis I vil se det, sådan ser sådan her ud. Nu kan jeg ikke... ja, det er svært at vise. Næh, det er sådan... Ja, jeg har meget små hænder. Men det er sådan en kryds, og så står der YNWA, som står for You'll Never Walk Alone, fordi jeg er en Liverpool-fan. Yes. Okay, så man skal shoot the arrow. Det er den her. Og så ændrer den sig. Ja. Og så igen. Det så vi ikke lige, at jeg lige døde på første level. Som nok bare var en guide til, hvordan fanden spillet fungerede. Okay, så skyd. Og så skyder vi hen. Igen, og så skal vi se bare venstre rundt. Wait, what? Jeg ved ikke, hvad der skete der. Okay. Du. Nej. Okay, men det skal jeg skal bare have fart på. Det her, man har på fødderne, det er lidt mærkeligt. Det har jeg kun spillet med én gang før, tror jeg. Og det var i det der basketball game, creative game mode ting, der var, hvor man kunne få de der... Hvad er fuck? Okay, super. Hvad skal jeg så? Level 2 er deroppe. Skal jeg bare gå sådan her, eller hvad? Ui, joink. Alright. Nu bliver det med... Nu skal jeg sætte time mode. Det forsvinder den der igen. Okay. Så jeg skal sådan... Go! Ikke forsvind. Og skyd den der. Og... Skal jeg hoppe hurtigt? Modtaget. Det, I skal lige være opmærksom på, men jeg er ikke så god, jeg ved ikke, hvad fanden jeg snakker om. Men jeg kigger ikke så meget i kameraet, fordi jeg netop har på at sidde. Det kan jeg bare bedre lide. Det føles så mærkeligt at have sådan en kamera sådan lige ind i hovedet på mig. Det kan jeg bedre lide. Ja. Okay, vi venter lige på, at den forsvinder, og så kommer den igen nu, eller hvad? Ja. Okay, nu har vi god tid den her gang. Så vi hopper og skyder. Hopper og skyder. Ja. Yeah. Det er selvfølgelig, du heldig. Den skulle jeg nok have ramt den der. Okay. Jeg er lige kommet der. Perfekt timing. Ikke forsvind. For lander jeg under den? Det forstår. Jeg skal måske være højere op i luften, end jeg skyder den. Okay, jo. Perfekt timing igen. Super. Du behøver ikke engang stoppe. Det er perfekt. Så skal jeg lige huske. Ja, det er også... Det er svært at vurdere, hvor man er henne præcis. Så jeg kan ikke rigtig ud, når jeg skal hoppe.
Nogle gange skal jeg hoppe med det samme, andre gange skal jeg lige vente lidt. Det når jeg ikke, den her trøje. Nej, det gør jeg ikke. Heller i god tid. Og så får jeg jumping fatigue. Nu skal jeg lige teste noget. Der er ikke jumping fatigue. Hvorfor fik jeg jumping fatigue der? Dommer, kan vi lige få en vare på den der? Nå. Ja ja, det er jeg ud fra, at der er mange bokse i det map her, fordi den her feature her, det er ikke noget, man er vant til at arbejde med. Ja, der fik jeg jumping fatigue igen. Super. Ja, fordi det er sådan, det er meget godt lavet, jeg kan godt lide ideen med det her. Så lad det være, jeg kan ikke nå det her, jeg skal tilbage. Jo, uja. Så stille og roligt. Hop. Helt stille og roligt. Hop. Og je, sådan der. Okay, bare hvad? Så jeg skal hop. Skyd. Hop. Skyd. Hop. Skyd. Hop. Skyd. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. På en eller anden måde, first try den der. Jeg ser ud fra, at man dør dem der. Jeg gider ikke teste, fordi at det gør man helt sikkert. Men what the heck. Alrighty. Så er jetpack. Dem er jeg ikke så vant til at flyve med. Jeg går ud fra... Vi tester bare lige, bare for test. Dør man dem der. Så vil vi det, Kan man se, hvem Thompson har lavet der. Ja. We know that now, okay. Så skal jeg selvfølgelig være over på shotgunnen. Så jeg er klar, for jeg ved, hvor jeg skal skifte på et eller andet tidspunkt. Der er ikke meget plads her. Nej, der var ikke meget plads. Okay, der skal jeg da være sneaky. Oh shit. For alt for meget højt på. Der er virkelig ikke meget plads derinde. Det er... Det er ikke nemt. Okay. Hvad skete derude der? Den auto-picker op en anden jetpack, og så havde den ikke, og så døde jeg. Super. Står der derude. Der står 0. I har ikke set noget? Nope. Ingenting. Jeg har ikke engang. Se. Nu får jeg det ikke med, men det kan jeg da være. Nej, godt. Okay, lad være med at skifte. Op. Ej. Nej, så mister jeg. Oh my god. Det er frustrerende, det der. Nu kommer jeg lige igen. Okay, ja, det kan godt være, det fungerer. Ja, det fungerer. We got it. Yes. En problem og kinda problemes. Meget for, hvis jeg kunne sige det på flere sprog. Det kan jeg overhovedet ikke. Yes. Her skal jeg vel skyde et eller andet. Åh, fuck. Okay. Skal jeg så bare flyve over? Skal jeg bare flyve herover? Flyver jeg her? Oh, okay, fair nok. Og så får jeg en ny combat af en eller anden grund. Og... Der er en pil derovre, okay. Så kan vi hoppe herop. Nej, så skal jeg... Og så skal jeg hoppe og skyde, og så... Ikke sådan. Men noget der henad. Alrighty. Hop. Og ram. Okay, så vi skal op på den her, eller hvad? Skal jeg... Og der er en plade derop. Okay, så skal jeg vel... Jeg tror ideen var rigtig. Jeg tror bare, jeg skal lige lade mig ramme hegnet, når jeg hopper. Men jeg får nok momentum. Okay. Så jeg skal hoppe ned på den der. Jeg kan ikke bait med det her, vel? Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal hopskyde. Okay. Please. Be nice to me. Så rammer jeg lige mellem pilen og ikke på pilen. Det er selvfølgelig heldigt. Oh my god. Okay. Ja, det ved jeg så ikke, hvad der skete.
Ikke lidt for hurtigt. Jeg tror, jeg landede på kanten af en trap, og så kunne jeg hoppe, og så skyndte jeg mig skyde igen, og så gik det helt i kæret. Man skal også have en vis rytme, tror jeg. Ja. Hop i god tid. Sådan. Det er så avanceret det her umiddelbart. Yes, apropos rytme. Det går super det her. Hvad, jeg ved ikke hvad der skete der. Ja. Det havde jeg forventninger til allerede, for dengang jeg så det, hvordan det fungerede det her, jeg vidste det var boks, og det kommer der nok også til at være en del af. Jeg ved ikke hvor lang map er, jeg har ingen idé. Jeg synes jeg, at jeg skulle have rykket, men det gjorde mig det ikke. Så det er godt ramt. Det er som om den ikke vil sådan skifte hver gang jeg gerne vil skifte. Ja, der er der en lille delay på. Det kan godt være lidt det kan godt være nok til lige fuck ting op. Altså jeg går ud fra, at det er nok ikke mening. Så jeg går ud fra, at jeg skal lige trykke respawn, ikke back to hop. Respawn, ja. Godt, jeg har det med at trykke back to hop, og så skal jeg starte forfra. Og det er kæmpe dumt. Det har jeg gjort før i hvert fald. Ja. Det er ikke det kønneste, jeg nogensinde har gjort. Jeg tror bare, det er rent held, hvis jeg klarer det her sådan umiddelbart. Det er ikke noget med, jeg ved, hvad jeg har gang i, for det har jeg ingen idé om. Se. Der skulle jeg jo have skiftet, men det gjorde jeg ikke. Som sagt, det bugger lidt. Og det er selvfølgelig lidt frustrerende, men det er ikke rigtig noget at gøre noget ved. Ej, jeg skal selvfølgelig ikke skyde. Jeg skal først lande, og så skal jeg skyde. Så skyder jeg for tidligt. Ja, det var heldigt. Så igen, der gjorde den ikke, som jeg gerne ville have den. At den gjorde. Ja. Jeg tror bare lige, vi tager en lille cut. Og så er jeg tilbage, når jeg engang lige klar den her. It's kind of annoying. Gotta be honest. I do not like this. Men jeg klarede det. Så er der en elevator. Så er der en elevator. Elevator. Dansk. Yes, I got it. Don't worry. Ja, og så skal vi lige ind her. Ja, super. Så er der ventemusik. Det kan jeg meget godt lide. Du. Skal man have? Ah, okay. Det er ikke en jeg er ikke allerede færdig, vel? Det er ikke en rift. Impulses. Oh, shit. Okay. Okay, let's see. Ud ind i en væg. Alrighty. Okay, så jeg skal lidt længere frem, inden jeg skyder, for så lander jeg på en platform. Alrighty. Kan jeg så vende rundt og skyde den igen? Virker indviklet. Prøv det. Super! Det virkede. Okay. Hvad sker der her? Der skal jeg sikkert... Ja, jeg tror jeg bare skal spam klik, og det er det her ikke så godt for at følge med i. Jeg tror jeg skal gøre sådan her. Jeg kom lidt fremad, jeg ved ikke hvad der skete, jeg skød bare. Det gør jeg lige skal tage stille og roligt lidt alligevel. Ja, vi prøver lige sådan her. Alrighty. Works for me. Alright, så skal vi op her. Og så skal vi lige stoppe her. Tror jeg.
Okay. Man skyder her. Man skal vente med at skyde til sidst. Tror jeg. Jeg kunne så ikke hoppe. Det er selvfølgelig kind of unfortunate situation, at jeg ikke lige kan hoppe lige her. Ej, det er også uheldigt, det der. Den synes jeg ikke helt er færdig den dag. Jeg var inde. Så kunne jeg hoppe igen. Det går strygende det her, det går super. Sådan det her, ja tak. Alrighty. Disabled barrier. What? Oh. Yes. Jeg forstår ikke. Nå. Nej, hvad laver jeg? Jeg skal ikke ramme den, jeg skal ramme. Står jeg på den? Okay, nu står jeg på den. Det gør jeg så ikke. Du bare. Jeg går ud fra, at jeg skal hen og kunne trykke E på den der. Hvilket... Skal jeg bare hoppe med det? Der var samme vej, jeg står, og så bare hoppe. Måske. Jeg har ikke den der effekt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. This is not very easy. Jeg får det ikke igen. Det er fordi, jeg går ikke langt nok. Så kunne du bare lige en trap til at gøre det her, ikke? Så kan jeg hoppe og skyde. Så står jeg her. Okay, så skal jeg hoppe, og så... Ram den der! Godt nemt, bare skyde to gange, og så skal jeg bare ramme den der. Bare, det er ikke nemt. Det virker vel også, I guess. Er den disabled nu? Det virker for mig. Ej, nok, kan, har man nok fart på til at skyde ind her? Har man det ikke, har man? Der forsvinder effekten. Det er selvfølgelig også... Den havde jeg ikke lige set komme. Er det en blok, der fjerner det her, eller hvad? Nå, så man skal bare... Det er langt ned at spille crazy, okay? Ja, det burde jeg kunne gøre flydende. Men det kan jeg ikke. Okay, så stille og roligt her. Stopper. Den stopper ikke der. Okay, det er simpelthen bare sådan en timer-ting, at den stopper. Super. Så vi stopper her, stille og roligt, går væk. Ja. Final level. Alrighty then. Det er nok ikke nemt. Okay. Yes. Så der ved jeg præcis, hvad man skal, simpelthen. Man skal, hen her, og så... Man skal skyde to gange, så man kan nå...
Maybe. I don't see... Hvorfor er jeg ikke i vægten? Så jeg skal op og stå på den, så går jeg lige stille ned, eller hvad? Ja, det må det være. Så skal jeg op her. Se, det går super, det her. Nej. Jeg synes ikke, jeg får det der bump ordentligt. Det synes jeg ikke. Okay, jeg er glad for det sidste level her. For så kan jeg se en ende på det. Og så ved jeg, at det bliver ikke sværere end det her. Og den er sådan en der. Hvor stadig man skal skyde to gange? Tror jeg. Jeg ved det ikke. Så B-hopper jeg lige for lave en super. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal have præcis. Så job fatigue. God mening. Yes, super. '95 and counting. Super duper. Okay, så det han gjorde, han hoppede ikke. Så han gik herop. Ja, det er vildt så simpelt. I kan bare alt for gør sådan her. Det lignede ikke, han oppede. Det lignede, han bare glidede og skød. Okay. Han vendte han sig rundt og begyndte at skyde. Det lader jeg ikke mærke. Det tror jeg ikke, han gjorde. What? Hvorfor? Og der kommer flere, og kommer ikke mere længere hen. Okay, super. Jeg tror, der er ud af mattet. Okay, nu kommer han vist længere. Det er altså noget. Så er det ikke føles, man ikke sådan helt useless, og man ikke kan noget som helst. Super. Så vi går igen. Super. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke drar fart på det. Det føles så random, det her. Det er helt vildt. Det er som om, den bare ikke kan følge med, hvis det giver mening. Altså, fordi jeg skyder, og den skifter ikke, og det er også fair nok, at den måske ikke lige kan følge med hver gang, men det synes overhovedet ikke, den kan. Jeg hop. Yes. Super. Har det godt. Ingen problemer. Det her. Nu skyder jeg. Der skyder jeg. Der sker ingenting. Der sker til her. Oh my god. Den skal jeg også skyde to gange, og det kan jeg ikke nå, inden jeg prøver at lave af det der problemet. Bare skift, når jeg skyder, helt ærligt. Han knækkede mand, også som jeg kunne have været i gang i 40 minutter, men det her ene level her, det er da godt nok frustrerende, fordi det ikke virker ordentligt. Oh my god. Jamen, hvad siger jeg? Oh my god. Sådan der, det må være fint, tror jeg. I don't know. Prøv bare det, vi gør igen, det er, at vi simpelthen lige siger cut, og så er jeg tilbage forhåbentlig, når jeg klarer den. Ja. Ja, det er noget til, ikke? Ja. Jeg skyder på... Ja, nu er jeg tilbage, men jeg skyder på den der tre gange, og der sker ingenting. Ingenting. Jeg er tilbage om lidt. Super. Jeg har det fint. Jeg er tilbage om lidt. Ikke dræb mig. Please. Tak. Åh, det er forfærdeligt. Heldigvis i checkpoint. Så
Er der nogen synlig trap her eller hvad? Ikke hvad? Den lå du fint. Wow. Er der flere af dem? Jo, jeg er glad for, at der var det tjek. Vi har død der. Hvad? Det er jeg er forvirret. Åh, oh, shit, det sidste der, det var forfærdeligt. Det var det virkelig. Nå. Men trods at jeg blev rigtig frustreret til sidst, så er det et meget godt map. Det må jeg lige vil sige. Jeg kan godt lide ideen med det. Det kræver lidt, altså, det bokker lidt de der pile der nogle gange, men når man skyder den, så ikke rigtig registrerer det. Udover det geniale map, jeg vil godt lide ideen. Det er flot lavet af Pimit. Jeg har aldrig hørt om ham før, men jeg kan være, jeg skal prøve nogle af hans andre maps, hvis han har lavet andre. I don't know. Men i hvert fald, hvis I kunne lide den her video, og hvis I gerne vil se mere creative i fremtiden, eller bare normalt Fortnite, eventuelt med facecam, så skriv ned i kommentarerne, og smid gerne et like, og så ses vi bare næste gang. Hej!